Min sang hedder Before You Forget Me, og den handler om kærlighed, og den handler om, hvad det er for nogle følelser, man ligesom går igennem, når man er gået fra hinanden. Der vil jo altid, i de fleste tilfælde, være en, som der sidder tilbage og er den, der græder. Og så handler den bare om den der, tænker han egentlig slet ikke på mig, altså er det kun mig, der sidder og savner ham. Den handler meget om alle de følelser, som man ligesom gennemgår, når man er gået fra hinanden. Den handler i bund og grund om kærlighed og håb. Det H.C. Andersen eventyr, som jeg synes, jeg passer bedst til, det er Tommy Lise, fordi at hun er også bare en lille pige i en stor verden. Altså, det er ikke noget, som ingen ved, jeg vil sige. Nogen ved det, men især min familie og kæreste. Jeg er et mega madøre, og jeg spiser rigtig meget mad. Hvis jeg ikke havde haft en kæreste, som var sådan en kaloriekarl, som jeg kalder ham for, så kunne jeg godt have været måske 20 kilo tykkere, fordi mad, det er bare, det var det bedste. Jamen, hvis det var mig, der stod til Eurovision, så ville jeg jo være enormt beæret over Danmark. De havde valgt mig, og de troede så meget på det, som jeg havde lavet. Det ville være så stort, og det ville være fantastisk at stå der og repræsentere Danmark, og det ville jeg gøre med stolthed.